Hej alle sammen, velkommen til tredje episode af hvad det hedder, af Hunger Games. Og det her, det er jo fandme lort at starte. Så start med at flække ham der. Okay, det er ikke altid man kan det. Flæk. Hej. Ja, her. Jeg er dansker. Fuck. Han havde vist træsvær eller sådan noget. Tror jeg. Fuck, det går dårligt. Jeg har ikke fået en eneste ting. Den ligger midt ude på vejen. Hvem undgår at se den? Den er der sikkert også en, der... Nej, okay. Ja, det er altid godt at spille med nogen, der ikke lige er så kloge. 16 tributes remain. Prøv at skrive ned i jeres kommentar, ned i kommentarerne, hvad jeres rekord i, eller hvor mange gange I har vundet i Hunger Games. Så kan man lige blive en lille smule gladere. Altså armen, det er vel fint nok, men det er bare sådan lidt nederen, fordi jeg har nu mest brug for våben og armor, altså. Ikke jeg ikke har brug for armor. Prøv at se, det der, det er hvad jeg får. Jeg kan ikke få andet. Fuck, det lækker. Puh, hatte den. Det er en værre fis. Hey, der plejer vist at være en chest derinde. Det var der. Med et æble og en pind. Yay! Så bliver det heller ikke på, at der er også en kiste derhenne. En diamant. Okay, det her, det går fandme dårligt. Lad os se, om vi kan få en diamant derhenne. Så bliver jeg glad. Kom nu. Hvad får vi? Oh shit, lag. Der er et par nu. Træsvær. Fint. Bare kartoffel. Der er 2 chests af sådan. Guldsvær. Habibi. Flintensteel. Lad os lige tage den her væk. Ej, tæt på. Okay, lad os lige... Sådan der. Rimelig gode ting, som vi har. Eller ikke ting, men altså... Rimelig godt armor. 4 angrebsstyrke. Lige så godt som et træsværd. LOL. GG, Arthur. Ej, venlig hvad? Stensværd, yes. 5 i angrebsstyrke, det er bedre end fucking... Oh my god. Det... Men var der nogen derude? Jeg synes det lignede, der var nogen derude. Sådan der. Ej, ikke engang level 1. Lad os gå derom. Har vi ikke fået... Nej, det har vi faktisk ikke. Ej, det er rimelig godt, så vi fandt den. Gylden appel. Lad os skifte det her ud. Ja. Lad os lige gå over til den her kiste. Hvis det var, vi kunne finde den sidste diamant, så ville jeg blive skide glad. Den er heroppe i stedet derfor. God sproget. Ja, det går fint. Jeg vil ikke sige, det går 100% godt, men bedre end ingenting. Hvis man ikke får et skilt, Nora var her. Yes. Okay, vi er 6 tilbage. Det er når man er 3 tilbage, så starter det der hvad det hedder, Team Deathmatch her.
ikke Team Deathmatch. Det er, undskyld. Hvad fanden er det nu, det hedder? Jeg tror, det er Team Deathmatch. Jeg tænker for det meste på Call of Duty. Det burde jeg ikke, fordi... Ej, jeg kan godt nok ikke huske den. Et eller andet. En pind! Yay! Så bliver det heller ikke bedre. Vi er så heldige. Vi fik en pind til. Nu har vi 2. Pinde er også bare det bedste. Det er der ingen, der kan... Det er der ingen, der kan modstå. Kom nu, diamant. Pis, TNT. TNT er vel fint. Vel fint. Det er fint, altså. Det er rimelig godt. Jeg kan prøve det på... Ej, jeg kiggede derhen. Jeg havde ikke engang lagt mærke til chesten. LOL! Okay, kom nu, en diamant. Vi er 5 tilbage. Der er en, der er død, og det er Magnus. Kom igen, Magnus. GG. GG. Planten støv bak kartoffel. Dansk featuring. Lille skede team. Lidt team eller sådan noget. OK, selvfølgelig. Okay, jeg ved ikke, om jeg kan trust ham. Lol, det svarer sgu da helt perfekt. Det optager hele lortet. Så det burde sgu da kunne svare. Vi er 4 tilbage. The center chests have been refilled. Lad os skynde os derovre. Nej, der er ikke nogen chest, undskyld. Lad os skynde os derovre. Jeg ved ikke rigtig, men der kunne være noget derovre, men der ikke kunne. Jeg ved det ikke. Hvis der gemmer sådan en diamant lige hernede i den her både... Nej, undskyld, ikke både... Den der... jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Så vil jeg blive glad. Venlig hvad? Og det har jeg først fundet ud af nu. At det der... det der er en anden bane. Så vil jeg blive skuffet over Minecraft. Fodbold, det er jo altid det bedste. Yes. Fodbold. Elsker det. Lad os rende derop og håbe på... Nej, må der er nogen deroppe? Hvis jeg lige havde det der zoom noget på, så kan jeg lige se... der er vist en deroppe. Det ser ikke ud som om der er nogen. Håber... Der er en. Fuck. Hvad nu hvis han har den mega beast? Hvis han har et ordentligt diamond sword. Nothing in there. De er tændt, men der er intet i. Oh shit. Lag. Der er en deroppe. Han har en økse. Jeg tror det var en stenøkse. Eller var det? Jeg kunne eat en golden apple, men jeg tror jeg venter til deathmatch. Jeg ved bare ikke om jeg skal nakke ham. Og jeg har ikke nogen pile. Venlig hvad? Han har de svære. Shit. Get away from me. Oh fuck. Fuck, han gider sgu da ikke dø. Hvad? Rammer på den afstand? Jeg fandt mig aldrig set en hackers lignende. Men shit. Jamen, tæller det lige seriøst. Fucking hacker. Men det var det. Næste game. Lol. Hvad så alle sammen igen? Jeg synes lige vi skal sætte noget sang på. Man kan høre det godt nok.
Ja, okay, det er så I fint. try to make a next motherfucking scene up in Lol. fucking Shredder She Wrote. LOL. Jello beats, at me. Fuck. You be on some hot nigga. Like I told Tish, I see when I shot niggas. Like you seen him twirl, then he drop, nigga. And we keep the mind millies on my block, nigga. And Monte keep it on him, he done drop. Kom nu, flæk ham. And Flæk. he wildin', he some hot nigga. Flick. Tones known to get busy with them Glocks, nigga. Try to run down Flick. and you could catch a shot, nigga. Flæk. Running through these tracks That's till a I flick, pass flick, out. flick, flick. And shorty give me neck till I pass out. I swear to God, all I thank do you. is cash out. And if you ain't a hoe, get up on my tripod. that I've been was selling funny. classes like the 5th grade. Really never Du made no sådan en difference with the shit halvlille made. Jaja told me flip them packs Åh, and how ham to flækker. maintain. Get Flæk. that money back and spend it on the same thing. Shorty like the way that I ball out, ball out. I be getting money till I fall out, fall out. You talking cash, dog, I go all out. Han burde kunne Shorty flække. love the way that I floss out. Han er død, han er You død, see them, han er så let død. all of my dogs out. Mama send no pussy cats inside my dog house. That's what got Yes. my daddy locked up in the dog pound. That's what I'm talking Free stand about. on them, let all of my dogs out. We gon' pull up in that like we cops on them. With them 16s, we gon' put some shots on them. I send a little dot, I send a drop on them. She gon' call me up and I'ma stick the highs on them. Grammy Okay. Savage, that's who we are. Grammy shooters dressed in Okay, G-Star. cousin. GS9, I go so hard. But GS for my gun squad. Oh. Them bitch if it's a problem, we gon' gun brawl. Shots popping up the skal der. AR. I'm with Trigger, Okay, I'm det with skulle Russia, dumme, I'm det with hvis jeg nu bliver ramt af pil Broad eller et eller andet. daylight and we gon' let them things blow. Så ser det fandme bare split. Tell them niggas free me, is yo. black. Subway, free breezy, yo. Breezy, yo. And tell my niggas Fuck. murder team, Det var tæt på. About a week ago, ago. week ago. Fuck with us and then we tweak a hoe. Tweaking, ho. Run up on that nigga, get the Tweak a hoe, squeezing, ho. tweak a hoe. Squeezing, ho. Everybody catching bullet holes. Parkourmesteren. Niggas got me on my bully, yo. Bully, yo. I'ma run out with that gun on him, gun on Okay, him. got it. I'ma run Okay, up, go cousin. dumb on him, dumb on him. Niggas got me on that young shit, Hvad fanden er det overhovedet, jeg skal Got have? me on that go dumb shit, dumb shit. Got me on that go dumb shit, man. Shit. Trap mode in this motherfucker. Hotter than a bitch. Fuck. Hey, Get yo, pull down. up. I need some more drink. No. Der var ingen kister. Jeg mistede kun en held. Det er fandme, hvad man kalder for beast. Hello, my friends. 232. Det er beast, det. Selvfølgelig er den chest taget. Jeg er altid så fucking langsom til at komme ind og Lay down, finde chestes. don't you say a word, cause I need you to hear me out. Chestes, ja. Stay Og down, selvfølgelig til got something to. on my mind, just hear me out, der er en I hernede. lay it down. I make the speakers blow out as I whisper. Hvis jeg I kommer don't need bagfra. to be loud or talk quieter. We could stay here for a while and go faster as we go. Fuck. Hvis jeg dør, fucking hacker. Oh my god. Shit, en hacker. Jamen, jeg flækker ham sgu da med mit jernsvær. Fuck, jeg er træt den her server, når der er så mange hackers. Jeg har bare pisset mig lyst til selv at downloade hacker, bare flække ham. I like you, yeah, I like you, Fuck, cause han er nederen, han er. Det er slet ikke sjovt, at spille hacker. trouble. Han kommer bagfra. Ser han mig? Så gør jeg magt på. Men jeg dør alligevel. Goddammit. Det var det for i dag. Peace, boys. Lay down, don't you make a sound. I got something I need to så say. lad nu være. Stay down, Sluk det, got lort. something on my chest. Please hear me out, don't go your way. Se, det virker kraftigt ikke. Det er noget lort. Noget lort. Og seriøst, jeg skal fandme gå tilbage og åbne Hypercan. Det Hypercan, det er bare sådan noget fucking fjolslort. Men vi ses og have det godt. Hej YouTube.